Jeg har faktisk sådan gået og tænkt lidt over det. Og det kan vi godt komme lidt ind på det, hvis det er faktisk. Ja, yeah, sure, let's go for it. Fordi, jeg gør det om Crossley. Det er om, fordi nu skal jeg høre. Jeg tror nemlig sådan, jeg er ret meget kommet til et punkt med YouTube, hvor jeg har indset sådan, hvilken del af det, der er, jeg ikke prøver mig om. Og det er YouTube-delen. Det er den del, hvor... Kamera. Det er den del, hvor jeg tænder kamera, hvor jeg slukker det, hvor jeg sætter ind i Swanvika, så redigerer og uploader det løbet for en del. Men udover det kan jeg godt lide. Okay. Det jeg har fundet ud af ret meget, for eksempel sådan noget som, altså jeg vidt lige kom hjem fra ferie i går, og har bare, glædet mig til at skulle op i dag og optage podcast. Det er også noget andet. Ja, men det viser mig også bare sådan, jamen, okay, det er jo tydeligvis, fordi jeg glæder mig til det så. Fordi jeg synes, det er fedt det her. Fordi jeg ikke ser det som et job, jeg ser det som noget, jeg bare nyder at lave. Hvor jeg kan se tydeligt forskel på YouTube, hvor min tanke var det der med sådan, fuck, nu skal jeg til i gang med det igen. Sådan, det kan jeg bare ikke rigtig magt. Og jeg tror faktisk, jeg har fundet ret meget ud af, at den del, jeg virkelig, virkelig hader ved YouTube, som jeg er begyndt at totalt sådan fell out of love with, det er redigeringsdelen. Fordi jeg optog den der, den seneste draft video, med Helena. Den havde jeg optaget vildt en måned, inden den overhovedet kom op. Det var fordi, optagningen var jeg bare klar på sådan, det bliver fucking fedt, for jeg har en sjov idé, jeg vil gerne prøve at lave den, synes det kunne være interessant. Men lige snart jeg så sætter den ind i Vegas, og skal til at redigere, det er som om, at al min juice bare er totalt forsvundet. Altså, jeg har ikke nogen sjov idéer, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal, hvordan jeg skal gribe det an, tempoet og sådan noget der. Jeg har ikke den der sådan, det der sådan redigerings mindset længere. Jeg sætter det ind i Vegas, og jeg er sådan lidt, jeg ved ikke engang, hvor jeg skal begynde. Jeg har bare ikke rigtig sådan lyst. Jeg kunne bare mærke sådan, lige snart efter vi havde optaget, jeg skulle til at redigere sådan et, jeg gider faktisk ikke rigtig det her. Så jeg vil ret meget gerne gå over til, at der stadigvæk kommer videoer op, men hvor det er, at der simpelthen bare kommer til at være noget editor bagpå. Før. Ja. Fordi jeg kunne også mærke, nu kommer der en video op. Den kommer så op faktisk, op onsdagen, hvor der er podcast også. Kommer op, så hey, gonna check noget. Let's go. Hvor den video, jeg kunne mærke, jeg skulle forberede den video ind i hovedet. Det gik så stærkt med fra idé til tanke, til handling og sådan noget der. Hvor jeg havde den her forestilling om, hvad videoen skulle gå ud på. Jeg var med det samme, fandt på ting, der skulle laves. Ting, jeg skulle købe ind til videoen. Og så ligesom få den optaget med min bror. Alt det her, det skete på sådan få timer. Hvor det hele bare ligesom gik stærkt. Fordi der var jeg brændt for, at jeg kunne tænke, det her, det var fucking fedt. Og igen, lige snart jeg sad og tænkte, den her video skal den redigeres, så jeg var sådan lidt. Så gik det i stå igen. Ja. Og der valgte jeg nemlig at sende den til Big Up til Mads editor, Nushi, som ikke er ham. Hvor han har. Fraud. Jeg har så set videoen nu, og I kommer til at se den, og jeg var sådan lidt, altså, never in a million years. Jeg havde aldrig nogensinde kunne lave den lige så sjov selv. Så dårligt redigeret. Om du så, okay, nice. Om du så havde givet mig en hel måned til, hvor jeg bare kunne gå, hvor jeg vitterligt sad og redigerede en hel måned, uden pause, hvor jeg bare kunne lave hvad som helst. Jeg har aldrig nogensinde kommet på noget, der var inden, der havde været så sjovt. Og han lavede den på få timer. Mm. Hvor jeg sådan lidt, hvis jeg kan nå et punkt, hvor jeg stadig kan optage videoer, fordi jeg har en sjov idé, hvor jeg så også kan vide, jamen, jeg skal bare lave den del. Jeg skal ikke tænke på, jeg skal ind og redigere det her bagefter. Hvad skal jeg gøre her, fordi nu skal jeg redigere det her. Hvis jeg kan komme væk fra den del, så tror jeg virkelig, der er noget potential i det. Fordi det er den tanke, jeg har haft med den seneste video. Så jeg håber sådan lidt, det der, jeg kan fortsætte med. Ja. Jeg kan følge dig. Min juice med at redigere video, det er bare ikke det samme længere. Jeg sætter mig ned, og jeg ser det ikke som en, ej, hvor sjovt, nu skal jeg redigere det her. Jeg ser det som en, fuck. Men det er også langt bedre at have den selvindsigt, i stedet for at blive ved at tænke, jeg skal nok, men ikke rigtig vide, hvorfor man ikke gør det. Præcis. Så er det bedre at vide, hvorfor man ikke gør det. Og så, fordi der er altid en løsning på problemet. Ja. Så mit med at redigere, det er bare dovenskab, sådan for mig. Sådan det der med sådan, skal lige synke det sammen og så videre. Fordi når du først er i gang, så kan det tage en time, halvanden time for mig at redigere en god video. Ja. Sådan, som faktisk er velredigeret, hvor der er zoom-effekter og clips og bla bla bla. Fordi det kommer bare til en hurtigt, og jeg har mappet med alt muligt fisk der. Ja. Så jeg tror bare, mit det er mere dovenskab. Men jeg kan godt følge det der med sådan, rammer ikke på samme måde, som det har gjort. Nej, det er lidt det. Nej, det gør det virkelig ikke. Nej. Jeg er også bare spændt på FIFA 22. 23, sorry. Ja, men det kan jeg godt stå. Men jeg tror også, det er fordi før, sådan, der redigerede jeg heller ikke så meget i det. Så det var måske bare nemmere, så det var mere overskueligt. Bare det er også det, når man først går den indretning, så er det svært at gå tilbage. Ja, for eksempel, så går du ind og tager en Noisy-video, men fact er jo, altså, det er jo Mads editor. Ja, så du vil ikke kunne bruge ham fast, og så tænker du næste video, du får en anden editor til det. Det er ikke lige så godt, så gider du ikke lave en video, fordi det er ikke lige så godt, som du har lavet. Og så er, så er vi tilbage på, at du ikke laver en video overhovedet. Ja, selvfølgelig, det er rent nok. Jamen, det bliver jeg også lidt spændt på. Men der vil jeg så sige, der har jeg jo brugt også Niller. Som, det skal du også lade være med. Nu? Han tager bare lidt. Han er min, og jeg bruger ham hver dag. Han er da bare glad for at få noget mere arbejde, sikkert. Bro, hvis han mangler arbejde, skal han bare sige til.
Altså, det, også det, det sagde jeg også til dig. Jeg har faktisk ikke sagt det sådan, eller jeg overvejer jo legit, for jeg ved, at han arbejder og så videre. Jeg overvejer fuldtidsansætte ham, hvis jeg kan. Til FIFA 23. Altså sådan, sådan legit bare. Og så kan det, så kan det hedde second channel, fordi så kan jeg bare stream fokus på det. Og så alt sådan, altså second channel og main channel, så kan han bare stå fuldt ud for det. Ja. Og det kunne være sygt. Altså det kunne være drøm. Ja. Det kunne være vanvittigt, ja. Men ja. Selvfølgelig, jeg ved ikke, om han har lyst til det, fordi lige nu igen, det er jo rigtig fedt for mange, fordi de ser det som en hobby, hvor du kan blive betalt for det. Men hvis han føler, der er pres for det, der skal videoet hver dag, eller ja. Whatever, så kan han ikke synes, det er fedt, og så kan han ikke gider. Det kan godt være, ja. Men det gad jeg personligt godt, fordi ja. Han gør bare mit liv så meget nemmere. Ja. Han sendte også en hjemmeside her i sidste uge, der hedder sådan Notion.com, hvor at der bare er, før han er kommet på sådan 40 videoidéer til mig, og så er der, sådan, så er der forskellige tags, så er der noget, der hedder tags, eller sådan en der med kanaler, så kan jeg sortere, skal det være JK, eller JK FIFA, eller JK Second, eller JK FIFA. Så kan jeg trykke, skal det være du, solo, eller mere. Oh, what? Skal det være, der er alle mulige ting, hvor jeg sådan kan sortere i, og finde ud af, hvilke idéer. Så kan jeg trykke på videoen, så har han kommet med en beskrivelse af videoen, hvad den kræver, titlen på videoen, og så har han underkøbet også kommet med et eksempel på en thumbnail. Bro, han er different. Ja, det er hvordan, fuck? Det er sygt. Ja, no shit, step your game up. Og det er derfor, jeg tænker, så har han så stor en passion for det, at der faktisk der er en reelt mulighed for, at jeg kunne få ham fast. Det kan jeg faktisk godt fordi, sige, ja. Altså, det er også lidt det problem, Vanilla. Det er, at han tager alle mine videoer. Han siger ikke nej. Og det betyder også, jeg redigerer ikke længere. Jeg redigerer faktisk den video, der kom ud også onsdag. Okay. Det er bare en Rawls video. Så det er sådan et, det kan jeg godt lige klare. Selvfølgelig. Og recap i måske, nej selv det gider jeg sgu nok ikke lave i FIFA 23, må vi se. Men problemet er, at det er så lang tid siden, så jeg magter ikke tilbage til at redigere. Præcis, præcis. Det er derfor, jeg er også bare sådan, ja. Ja, men det kan være, det kommer ud af det, så er det svært at ryge. Præcis. Det er det samme fitness på en eller anden måde. Ja, ja det men det er der, jeg ved ikke, fordi FIFA er så anderledes i forhold til, når FIFA 23 kommer, det kan være, vi bare tænker, okay, fedt tilbage. Ja. Dig. Men grinden med at sidde og redigere igen selv. Ja, det kan være. Hvis jeg stod i dine sko, som jeg ikke kan passe dem, fordi min fod er for stor. Det er fucking ski. Ja, jeg havde 100% det der, bare var kørt i det der. 100%. Ja. Så havde jeg droppet, jeg havde selv droppet redigering selv, 100%, og så bare fokuseret på at optage videoer. Du havde lidt ligesom Minimentor også gør jo, ja. Med sin second channel. Så han har bare fået en spore til ja, det. Ja, så han står bare og optager nu. Det havde fandme gjort mit liv 20 gange nemmere, holy moly. Ja. Også bare, det er lidt big time i 34, please. Matt, go ham, kom. Det er også det, der er så sjovt, når, altså, når man egentlig kigger på det. Hvis nogen nogensinde mangler et arbejde, nogensinde, du kan altid blive editor eller grafiker. Ja, det er rigtigt. Fordi ja. Det er så nemt at lære. Ja. Så der sidder en derude, der er en maskine til at redigere. Du eller grafiker. Nej, please, FIFA-grafiker. Bliv FIFA-grafiker. Ja, please. De vokser ikke på træerne. Ja. Det er så, I har sådan, hvad vil du sige? Jeg bare kan sige, show editors. I'm here. Skulle da bare gøre ligesom mig. Jeg lavede post med det, og så optager en bestemt video, og så sendte jeg bare den til sådan 7 editors. Ingen af dem kunne desværre bruge til noget. Guess what it is. Men så får en af dem var ret god. Det så vi på Discord sammen. Og så, så får man jo dem tilbage, og så kan du så på den måde. Ja, præcis. Så det kunne du gøre. Optage en video, hvor du så sender ud til 7 eller sådan noget. Burde vi det gøre, ja. Dig og Nillers ting, arbejde, ting, samarbejde sammen, det lyder så mega kærligt. I forhold til Noshi som mit. Noshi han skrev til mig her en lørdag sådan, videoen er kun 9 minutter, er det okay? Du må blive lidt bedre til FIFA. Så skrev jeg, wow, dødning emoji, all good. Så skrev han færre, øver dig lidt mere til FIFA 23, dødning emoji. Du er også shit. Du blev bare svinet ud af din net, det der. Ikke gør noget. Jamen, han mobber mig også i min redigering. Altså, han laver alt muligt lort. Ja, ja, han er fed. Men right. Vil du så være kvalitet over kvantitet? Oh. I FIFA 23? Nå. Altså, fordi jeg, så kan det hurtigt være et step back, hvis du skal til at være altså daily. Jeg kommer til at, ja, min plan vil være, håber jeg, at kunne uploade 6 på main og 7 på second. Ja. Det vil jeg gerne op på. Når jeg sådan er helt på plads i lejlen, så føler jeg, at det er det, jeg skal kunne gøre. Fordi igen, som sagt, nu har jeg alle muligheder for det. Altså, jeg sad her for eksempel i går og lige optog 3 videoer til second-kanalen klokken 1 om natten, fordi jeg har muligheden for at kunne gøre det nu. Mm. Fordi jeg skal optage forud på den måde. Så det skal jeg kunne gøre. Og jeg tror også, Noshi, planen for mig med Noshi, det er, at han i hvert fald får minimum 1 video, og det er en bestemt serie, jeg kommer til at køre. Den får han hver uge. Så man så får tilsendt allerede mandag, som så skal ud hver fredag. Fordi så er jeg sikker på, at han får den done. Ja. Og så resten vil jeg faktisk gerne prøve at redigere selv. Ja, okay. Fordi min redigering er også fint nok til at være oppe på det, hvor jeg vil kalde det kvalitet. Ja, ja. Kvalitetsredigering. Ja. Så. Men man kan også bare hurtigt nå at køre død, hvis man vil gøre meget ud af videoer til hver evig eneste dag. Rigtigt. Altså man kan sige, second channel behøver du nok ikke. Nej, nej. Men hvis man vil lave en draft,
altså, 2 gange om ugen, der var der total zoom. Ja. Raw's video skal være fyldt op med opinion memes og alt sådan noget. Ja, men jeg var faktisk godt i det. Jeg var faktisk low-key gået væk. Jeg tror stadig, Noshy gør det lidt i min video. Ja, det gør han faktisk. Men jeg har selv gået lidt væk fra klipsene. Meme-klipsene. Ja. Fordi jeg der kommer altid noget nyt op. Det er rigtigt. Det var en spændende era ellers. Sjov era. Jamen, det var en god era. Ja. Og det er slet ikke det. Men det sådan, så begynder man at køre de samme clips. Og så jeg føler, når jeg får redigeret videoen, uden de clips der, så er min humor ikke afhængig af de clips. Mm. Giver det mening? Så sådan, jeg er den, der skal være underholdende i videoen. Ja, det er ikke clips, der skal være underholdende. Ja. Så det var derfor, jeg prøvede lidt at lowkey at gå væk fra det, så jeg ikke er forudset til, at når jeg skal redigere videoer, så skal der et klip ind her. Okay, nu er der gået 1 minut, nu skal der være et andet klip. Og det var sådan, det følte jeg en periode. Ja, det er så godt følt. Nu skal Opinji lige pludselig komme ind, eller nu skal Kraus komme ind, og nu skal du komme ind. Eller, det skal bare være der hver gang. Og det var lidt det samme. Det var lidt der. Det var nemlig det problem, jeg er nødt til med selv at redigere videoer og sådan noget der. Det var nemlig det der med, at jeg følte nogle gange sådan, at nu er der gået 2 minutter, hvor der ikke var et eller andet sjovt klip, eller et eller andet sjov redigering. Sådan så følte jeg mig tvunget til det, og så blev jeg sådan, at fuck, så ser jeg igen mine begrænsninger, og så ender det med, at vi bliver til noget, fordi jeg tænker, at det er ikke sjovt det her. Ja. Det var lidt det punkt, jeg nåede i hvert fald. Så. Jeg tror, det jeg gik fra, det var bare, i stedet for de clips, der er det bare vigtigt hele tiden, at der sker noget bevægelse. Ja. Altså, der sker hele tiden noget i framet, så om det er zoom, eller om det er klip, eller et eller andet sådan, der skal bare hele tiden ske et eller andet, så skal folk nok føle sig stadig underholdt. Præcis. Så hvis der er 2 minutter snart klip, så skal det være, at den går langsomt zoomet ind, og så zoomer den ud igen, og så zoomer den ind, og så videre, så går det. Det er rammer gamet PT i hvert fald, ja. Der skal være sådan en bevægelse. Ja, præcis. Yeah. Så that's my plan. Fedt. Det bliver spændende. Ja. Skal du have FIFA? Jeg har ikke engang forudstillet endnu, men jeg skal jo have det. Nå, okay. Det skal jeg har ikke forudstillet. Skal faktisk også lige hurtigt siges, at det er jo også faktisk lidt en begrænsning, jeg har, når vi snakker sådan, om jeg stadig skal uploade, mens jeg studerer. Altså, der er jo vildt lidt begrænsninger på, hvor meget jeg må tjene ved siden af SU. Nå ja, hvis du skal SU. Ja, ja, okay. Fordi hvis jeg får SU... Så vi får et større cut for podcasten? Well. Sø. Nej. Hvorfor ikke? Fordi jeg kan jo stadig godt tjene penge på podcasten. Hvis vi tjener 100.000, så må du sgu da tjene 33. Nej, men så lader jeg sgu da bare være med at få SU, sgu da. Kraus, fun question. Ja. Hvor mange procenter skulle du have af mine procenter, for at tage 100% over MK'et? Kunne du godt overveje det? Nå, for at jeg helt, altså, for det kun er mig, der står for redigering. Kun dig, der står for redigering. Hvis jeg får 50%, og I spiller 25%, eller I får 25% hver, så kunne det godt overvejes. Ben. Det kræver, at jeg skal tage procenter fra ham. Hvordan skal jeg nogensinde for du kan da bare selv gå ned. Jamen, det er jo netop det. Så skal jeg jo selv gå ned. Hvor meget skal jeg så selv gå ned? Men hvad? Nej, altså... Hvis du er på... Lad os sige, du er på 50%. Ja. Ja, så er du på 33. Og så er jeg på 33. Hvor meget har jeg så tilbage? Jeg har 17%. Nej, hvorfor ikke skulle det bare tage 25% hver? Hvorfor skulle han gå ned procenter? Jeg har den samme aftale. Det er derfor, jeg siger, at det er en umulig behandling. Okay, det kan jeg godt se. Det er sammen med, hvis jeg skulle have en bappe fra... Det må I jo om. Jeg kan godt tage 50% for at stå for at redigere hver uge på jorden. Og for jeg skal ikke ned på 17, det skal jeg. Skal vi negotiate? Det må vi tage opgave. Så skal vi have til at flippe visninger på MK'et, tror jeg. Er det rigtigt? Visningen synes, har været shit. Har du det? Ja. Nej. Det har ikke været godt i hvert fald. Men det er bare, det er så træls med MK'et, fordi at den får en visning af hist her, men jeg hader, at vores kanal er blevet så et, de monetiser alt. Ja. Alt. Jeg har anmodet om den i dag, for eksempel, eller den i går, vi lavede ud. Det var vitterligt en fodboldvideo, hvor kun 1% kan gøre det, bla bla bla. Der var jeg sådan, fordi vi skulle til at passe på med at anmode om det, fordi vi har fået den der straf der, eller hvad fanden det var. Så jeg sådan, jeg tænker mig om, hvis jeg skal anmode om det. Men det var vitterligt, kun 1% af alle fodboldspillere kan det her. Den er blevet demonetized. Så den anmodede jeg om, og den er ikke blevet fjernet endnu. Det giver ingen mening. Og konstant, det her, det skal være vores Twitch highlights, konsekvent bliver demonetized. Og jeg anmoder om gennemgang, og så går der sådan 4 timer, og så er den ikke demonetized længere. Ja. Sådan, hvorfor? Hvorfor er det bare... Ja, det er legit næsten alle videoer, der bare bliver demonetized. Ja. For no reason. Ja, jeg blev af en eller anden grund lukket ud af alle mine kanaler for en måned siden. Så jeg har ikke været... Eller 2 måneder. Jeg har ikke været inde på MK'et i 2 måneder. Ja. Så alt det der, det følger jeg ikke med i. Jeg tror, det er mig, der har gjort det. Nej, for jeg har også lukket ud af podcast. Så jeg heller ikke ind på podcast længere. Fordi du er lukket ud af på hans computer, eller hvad? Ja, fordi... Og så da jeg logget ind igen, så jeg kun har haft min egen kanal. Nej, fordi da jeg logget... Eller når man skal logge ud på en Gmail eller noget andet, så ved jeg ikke, hvorfor... Jeg kunne i hvert fald ikke finde det. Men der kunne jeg finde noget, der stod logget ud på et andet tidspunkt. Men jeg ved ikke, om det... Det gjorde jeg for ikke så lang tid. Jeg tror, det 2 år siden eller sådan noget. Det var der, hvor jeg skulle op med en video hurtigt hos dig. Jamen, det er det lang tid siden. Nå, okay.
Men der var der virkelig ikke nogen log ud, så der, enten så trykker du log ud af alle kontorer, eller så bliver du logget ind. Så bliver logget ind. Det giver jo ingen mening. Du kan godt fjerne en konto på Gmail. Det er, eller, hvorfor skal de gøre det så svært? Jeg forstår det ikke. Anderledes. Ja, det er lidt besværligt. Jeg forstår det ikke. Ja, enig. Oh my god. Nå, no. Ja, det kan vi lige tage. Det går sjovt. Jeg har fundet ud af, at jeg må tjene ved siden af SU, før skat, tror jeg det er, cirka 9.000 kroner. Så det er jo sådan lidt, så der er jo literally... Hvis han ikke laver nogen videoer selv jo, og det er kun MKJ podcast, ja. Så er vi jo en... Så er vi ret meget deroppe af. Det er nemlig derfor, det er sådan lidt sådan, altså... Ja, der er også du må legit ikke uploade. Der er begrænsning på, hvor meget jeg faktisk må lave. Du må faktisk ikke få så meget. Altså, det skal jo sige, CPM begynder også snart at blive bedre. Ja, jeg er godt klar over. Det er en måned fra en god CPM. Altså, jeg kunne selvfølgelig også bare lade være med at få SU. Ja. Yeah. Men det er bare lidt. Ja. Det er fedt at næste på staten. Så må... Ja. Fuck, jamen kunne jeg høre, de irriterende. De monetized, copyright, normal money, monetized, de monetized, copyright. Hvad vil tjene sidste måned, må jeg se? Det er ikke meget. Oh, nej. Altså, den er gået op. Den er gået op, typisk. Er det, hvad vi tjente sidste måned? Bro. Ja, sidste 28 dage, jo. Ja, sidste måned, hvad vi tjente der, bro, det er værre. Bro, det er ikke meget. Men det var den periode, hvor vi uploadede hver anden dag og hver tredje dag. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Der har været, vi har holdt pause imellem. Hvorfor fuck bruger vi tid på en kjøde? Hvad er det der? Det er for jul, ikke, vi skal kigge på. Ja. Okay. Bro, that's not good. Bro, that's not good. Nah. Men hvor vil du ellers tjene de penge? Godt for at droppe MKJ, så kan jeg rent faktisk uploade videoer. Ej, hold kæft. Jeg synes, MKJ er hyggelig. Jeg synes, det er en vibe. Jeg synes også, det er fedt. Uden når vi skal lave quizzer. Uden at skvade? Uden at vi skal lave get celebrities. Det er det, jeg synes, der er klart sjovt. Det var fedt. Ja, MKJ er jo bare hyggeligt. Det er jo ikke... Jeg blev svinget altså, til, at I kom til at fælde. Selvfølgelig, du er også dum. Nej. Okay. Nej. Du får jo forstået min pointe. Hvad var din pointe? Okay, vi lavede den der Get Slip Pursuit for Baby eller whatever, hvor jeg er stille i 2 minutter, hvor Kras er sådan, Matt, er du her? Der, hvor jeg er sådan, ja, jeg er her. Altså, hvor vi endte, der siger jeg jo på forhånd sådan, jeg kan ikke finde ud af det her. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg ved ikke, hvem der er været. Jeg kender ikke Slip Pursuit navn. It is what it is. Så jeg har allerede lagt mig flot ned og siger, at jeg er dårlig, okay? Første 2 minutter, der prøver jeg, og jeg kommer med et forslag. Og det første Kras er bare sådan, no way, du tror det der. Det kan bare overhovedet ikke passe. Og det var sådan Selena Gomez, der lignede. Hvad tror jeg? Nej, det var Miley Cyrus eller sådan noget, hvor jeg sagde, og hun havde mørkt hår, sort hår, og var en baby, så jeg var sådan, det kan måske godt være Selena Gomez. Nah, no way, Matt. No way, du lige sagde det der. Og så var jeg bare sådan lidt, fuck det her. Så gider jeg sgu ikke engang prøve. Jeg har allerede sagt på forhånd, jeg er elendig. Og så prøver jeg at deltage i videoen, og så bliver jeg bare hakket ned med det samme, jeg siger noget. Så er sådan, fint nok. Jeg er quiet. Så nu er derfor, jeg er quiet i den her video. Det var fordi, jeg ikke gad. Men var det mig, der Joko, der sagde det? Jeg tror, du sagde det, og så Joko hoppe lidt med på det. Og så var jeg sådan lidt, fint nok. Så står I for jeres shit. Du må bare blive get good, altså. Så bliver, også fordi quiz er klar så godt, normalt. Ja, det gør jamen, den der. Jamen, quiz er klar så godt, men jeg kan jo gøre noget i de videoer. Hvordan har du sådan lidt knowledge omkring alt? Slip! Jeg har snakket om det før. Jeg ved ikke, hvad min hjerne... Jeg ved ikke, hvor der er... Jeg har noget for sammen på FIFA, YouTube og byen. Fodbold lidt. Jo, fodbold har også meget ball knowledge. Ja, færdigt. Jeg tror, det er ball knowledge, ja. Der er for meget deroppe. Ja. Sådan ball knowledge. Ja. Men sådan, det er det, jeg siger. Du har sådan forstand på politik og... Du har forstand på, hvilke zoologiske haver vi har i Danmark. Og det er vigtigt. Og sådan, altså, ja, jeg ved ikke. Altså, jeg aner intet. Jeg er virkelig dum. Ja.